video. Jeg håber, at lyset det er okay, fordi det er faktisk ret lidt mørkt udenfor, eller hvad man siger. Men så har jeg taget en lampe frem, så Victoria så fandt ud af, så ligner faktisk ret meget sådan dagslys ud, og der er lidt skygger bag os. Men det håber jeg okay. I dag der har vi været i byen sammen, da Victoria spurgte, om jeg ville med i byen, og det ville jeg gerne. Og så tog vi så ned i byen, og vi har været i, altså vi har været i flere butikker, men vi har kun købt noget fra to butikker, men det er fordi en af butikkerne er lidt dyrere. Og måske har jeg regnet det ud, fordi at I kan se det på sådan, det der miniaturbillede. Ja, så vi skal lave et haul. Yes! Vi starter normalt, men... Og vi købte begge to en lille pose først. Ja, og jeg i starten der købte jeg tre ting, men så byttede jeg dem, fordi vi hellere ville have noget andet i en dyrere butik. Men jeg starter bare. Jeg købte en normal vand. Okay, det første jeg har købt, det er de her, den store pakke Skittles, og det er de der sure nogen, fordi jeg kan altså ikke lide de der fruit. Det er virkelig godt, så jeg må nødt til at købe en stor pakke. Så det er min tur. Så købte jeg noget, som Emma har. I stor. Og så tænkte jeg, at den kunne jeg godt tænke mig, for jeg har nemlig den store til den. I blå derhjemme, som jeg bruger, når jeg er derhjemme. Og så tænkte jeg, at jeg godt kunne tænke mig en til idræt. Så det er, okay. Det er den her Palmolives. Det er sådan en shower scrub. Ja. Som er... Ligesom en... Ligesom sådan en body scrub. Ja. Det er bare en shower scrub. Og hun elsker at se i stuffen. Hun dufter altid til min, når hun er hjemme med mig. Og se her. Det er en store udgave. Ej, det ligner lidt, den har en anden farve. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Det ligner... Ej, ikke på kameraet. Men det ligner faktisk lidt, at den er mere sådan gennemsigtig. Men i hvert fald, ja. Det er forskellen. Så. Det næste og det sidste, jeg har købt i normalt, det er det her. Og det er de her for free, tror jeg det hedder. Det er sådan noget nail art kit. Og det er sådan noget med, man har fx her, der er der sådan en lille... En eller anden ting, ikke? Men der er sådan en dutter uden på hver ende, og så kan man fx lave sådan nogle mønstre på neglene med neglelak. Og så her, der kan man ligesom tage sin neglebånd på plads, og så kan man lave sådan nogle sådan helt tynde mønstre. Og så er der bare sådan en lille bitte pensel her. Og så synes det var mega billigt, og jeg længe godt kunne tænke mig sådan noget, fordi så kan jeg ligesom lave nogle mønstre på min negle, uden at have sådan et eller andet mønstre og neglelak ting, ikke? Så den er jeg mega glad for. Og så har jeg købt en ting mere, som er sådan lidt sådan... Og normalt poserne, de koster en krone for den her lille en, vi har købt begge to. Og så har jeg købt de her, okay, vi kan nok ikke se, hvad det er, men nu siger jeg bare, hvad det hedder. De der Huggies Baby Wipes. Og der er 64 i en pakke, og dem har jeg bare tænkt mig at bruge til, når jeg skal fjerne makeup fra min hånd, for eksempel lille. Så har jeg... Vores hænder, de var helt vildt, fordi vi har swatchet så mange ting. Vi har swatchet sindssygt mange ting. I hver butik, vi kom ind i, så skulle vi swatche noget. Så jeg fik faktisk også brugt dem her, fordi normalt det var sådan den første butik, vi var i. Det næste, vi var i, det er noget, vi er allermest excited om, vi er glade. Altså, vi er sindssygt glade. Altså, det er ikke vores første ting, men... Ja. Og hun har købt én ting, og jeg har købt to ting. Skal vi ikke starte med at vise det, vi begge har købt? Først, jeg åbner min. Det er den her. Og jeg vil ikke åbne min nu, fordi ja. Det er den her, og måske kan I ikke se, hvad det er, men det er en Mac 4 øjenskyggepalette, og den er bare A4 øjenskygge. Yeah. Ja, det er den der magnet en, og vi er bare mega glade for den. Og sådan altså indpakningen ud. Og så står der sådan Mac, og så den var sådan magnetagtig. I kan sådan høre, at den er magnetisk og klapper i, og den bare... Ja, var jeg simpelthen, altså jeg var nødt til det, så derfor fandt jeg sådan en helt vildt flot øjenskygge, så jeg måtte selvfølgelig nødt til at købe en øjenskygge. og ja, sådan er det min lidt ud, fordi jeg lige har en enkelt øjenskygge i, og jeg var mega excited over den. Så jeg kan altså den. Ja, all that, det kan jeg også godt. Men det er den her, og jeg ved ikke, om I fornemmer den, den er mega flot. Jeg er mega glad for den. Hvis du har et større. Altså, det kan både blive sådan virkelig flot, sådan en guldfarve, og så kan den også blive sådan en perlemorsfarve. Den giver et meget glitter. Jeg ved ikke, om I kan fornemme den. Der, man kan altså bedre se den sådan i virkeligheden. Men den er mega flot, og jeg er mega glad for den. Vi købte ikke så meget, men vi er mega glade for alt det, vi har købt, og jeg håber, I kunne lide det her haul. Så var vi også på McDonald's. Ja, vi er også på McDonald's. Men ja,
Så tusind tak for, at I så med. Og ja, hvis I kan lide flere, I skal bare like, hvis I gerne vil have flere videoer sammen med Victoria. Og I må også godt bare like alligevel. Og I må også godt skrive, hvis I gerne vil have flere videoer. Og så vil jeg også gerne nogle videoer der til mig. For eksempel nogle videoer, mig og Victoria kunne lave, eller bare hele taget nogle videoer, jeg kan lave. Tusind tak for at se med, og så husk at like, kommentere, abonnere, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej! Just say, you'll be my firefly.